Velkommen til. I dag skal vi kigge på noget, som nok er alle forældres mareridt. Hvad gør man, når et barn over et år får noget galt i halsen? Vores mission er helt klar. Når vi er færdige her, så ved du præcis, hvad du skal gøre. Helt rigtigt. Og det allervigtigste at starte med, det er at kunne se forskel. Er luftvejene delvis blokeret, eller er de totalt blokeret? For det afgør alt for din reaktion i de første afgørende sekunder. Okay, lad os tage den første så. Den mindst farlige af de to, kan man sige. En delvis blokering. Det er altså her, barnet stadig kan hoste, måske græde lidt, sige noget. Man kan høre, der faktisk kommer luft igennem. Hvad er proceduren her? Her skal du faktisk gøre så lidt som muligt. Det vigtigste er at opfordre barnet til at blive ved med at hoste. Kraftigt. Kroppens egen refleks er jo det absolut bedste værktøj, vi har. Man skal ikke begynde at dunke i ryggen der. Man kan godt støtte barnet ved at give 5 bestemte slag med flad hånd mellem skulderbladene. Men fokus er på hosten. Okay, så host. Men så er der et punkt i materialet, som jeg tror mange overser. Man får måske den lille dims op. Lettelsen er enorm. Og så tænker man, faren er over. Lige præcis. Men her er kilderne helt klare. Faren er ikke nødvendigvis over. Luftvejene kan hæve op efter selve episoden. Okay. Og så står man pludselig med en ny, usynlig krise. Så turen til lægen bagefter er ikke bare for en sikkerheds skyld, den er altså kritisk hver eneste gang. Godt. Men lad os så gå til det scenarie, vi alle frygter. Total blokering. Hvor stilheden pludselig larmer. Ja. Her er tegnene jo isende klare. Barnet er helt stille, kan hverken hoste eller skrige, tager sig panisk til halsen, og huden, den begynder at blive blåligt. Her er der ingen tid at spilde. Og her er der en meget konkret 2-trins raket, du skal affyre med det samme. Første trin er 5 slag i ryggen, forstår jeg. Man læner barnets overkrop forover, og så 5 faste slag. Det lyder altså voldsomt. Jeg vil være bange for at slå for hårdt. Det er en helt reel bekymring. Men tænk på det sådan her. Målet er at redde et liv, så slagene skal være faste og målrettede. Mere end et klap, men selvfølgelig ikke med fuld vanvittig kraft. Tænk bestemt frem for brutalt. Okay. Men hvis de 5 slag ikke virker, hvis tingen stadig sidder fast, så skal vi have det tungere skysser frem. Og det er så Heimlich-metoden. Et ord, alle kender, men er du sikker på, at alle ved, hvordan man gør det på et barn? Hvordan er det nu, man placerer hænderne? Du stiller dig bag barnet, knytter den ene hånd og placerer den lige over navlen, altså i det bløde punkt under ribbenene. Okay. Så tager du fat om din knyttede hånd med den anden hånd, og så giver du 5 stød. Bevægelsen er skråt opad, indad og opad. Forestil dig, at du nærmest prøver at løfte barnet op af jorden med det stød. Det skaber et tryk nedefra, der kan skyde genstanden ud. Præcis. Okay, så 5 slag, 5 stød. Men hvad nu, hvis det stadig ikke virker? Panikken må jo være total på det her tidspunkt. Det er her, det er så afgørende at holde hovedet koldt. Hvis det ikke har virket, er instruktionen krystalklar. Ring 112. Sæt telefonen på medhør. Og imens man venter? Mens du venter, fortsætter du. Du skifter. 5 slag i ryggen, 5 stød med Heimlich. 5 slag, 5 stød. Igen og igen. Den veksling giver den absolut bedste chance. Og i værste fald, hvis barnet mister bevidstheden? Så er det hjertemassage med det samme, mens du har 112 i røret. Okay, og så er der en sidste, utrolig vigtig ting. Efter man har brugt Heimlich. Ja, og det her er ikke til forhandling, uanset om genstanden kommer op eller ej. Selv hvis barnet virker helt frisk og glad bagefter, så skal det altid tilses af en læge. Hvorfor det? Fordi Heimlich-metoden er en kraftfuld manøvre. Du presser jo hårdt ind i maven. Man skal være helt sikker på, at der ikke er sket skade på de indre organer. Klart. Okay. Lad os lige samle op. De 3 absolut vigtigste ting, du skal tage med dig herfra er 1. Find ud af, om blokeringen er delvis eller total. Netop. 2. Ved en total blokering, så tøm ikke et sekund. Gå i gang med 5 slag, 5 stød. Ja. Og 3. Uanset udfaldet, så tag altid til lægen bagefter, hvis du har brugt Heimlich. Lige præcis. Det er jo en guide til, hvad du gør under krisen. Og det efterlader et vigtigt spørgsmål, du kan tænke over bagefter. Hvordan forebygger du, at det overhovedet sker? Kig dig omkring i dit hjem lige nu. Hvilke små ting, en mønt, en vindrue, et lille stykke legetøj, ligger fremme og har den helt perfekte størrelse til at komme galt i halsen på et nysgerrigt barn?